Hvorfor synger du? Hvorfor synger du? Jeg føler mig skæv. Nej, for jeg er dronningen. Jeg skal være pæn. Flot, Mathilde. Jeg føler mig ikke pæn mere. Jeg føler mig overdrevet lækker. Godt, Mathilde. Du er så dygtig. Ja, mand. Ja. Jeg har så ikke sagt, at du vil være den lækreste på hele skolen, for det er selvfølgelig mig. Men, jeg sagde, at du ville måske være 10 gange pænere, end du er. Var det Bjørn, der tissede der? Ja, Frederik. Du er så bedste venner med Bjørn. Frederik. Hvor er du klam. Ej, hvor har jeg déjà vu lige nu. Har du ikke sagt det før egentlig? At din bedste ven er en toiletrenser, eller hvad fanden det var, du sagde? Mathilde. Det er Mathilde på vej i skole. Og hun synger. Og hun er en taber. Mathilde, er du så dronningen? Er du dronningen? Ej, hvorfor siger du så noget? Ja, for jeg skal skide. Men vi har jo alle sammen problemer i livet her, ikke? Ja. Du er simpelthen for lækker til at være med til for lækker til love. Ja, for lækker. Ja. Okay. Mathilde, det så rigtig flot ud i skabet af solen. Det er simpelthen totalt fotografisk. Det er så lækkert. Sej. Det er lige dig, Mathilde. Eller sidder det her hårdt forkert? Hej, Frederik. Eller sidder det her hårdt forkert? Nej, det gør jeg ikke. Lille bøg. Ej, Frederik. Det må ikke drille dronningen. Hold op. Jeg skal ikke knalde dronningen. Du er så dum, Mathilde. Du er så dum. Hvad for en fangekælder? Du har sgu da ikke nogen fangekælder. Har du røv? Ja, hvordan har du så tænkt dig at komme ned der? Men så er der jo heller ikke nogen fangekælder. Sgu da ikke, hvis du skal lave hul i gulvet før. Så skal du selv lave en. Ja, det kunne du faktisk godt. Nej, for der er øl derinde, så det er ikke så godt. Der vil jeg heller ikke. Kenneths kontor. Nej, fordi der er en computer inde, så det er ikke så godt. Så låser han ind i en rum sammen med Birgitte. Frederik, flygt! Du er godt klar over, at den her bliver lagt ind på Facebook. Og jeg bliver med Birgitte ind på Facebook. Ja, Frederik, hvorfor kan du ikke lide Birgitte? Hun er da sådan en sød lærer. Hvad den Rahman, han siger. Hallo, hvornår er det, at vi skal have Nadia? Hvornår er det, vi skal have Nadia? I stedet for Birgitte. Og jeg har diskolys. Mathildes dronningesamtale med mig er hermed afsluttet, eftersom vi snart
lander på Simskolen, som er fucking nederen. Og mig og Mathilde har tænkt os at lave en dagbog hver morgen om, hvad vi snakker om. Vel. Om Mathilde, hun er dronningen. Buk jer!